Og velkommen til Nyborgs Tal- og Aktivitetspark. Jeg hedder Bibi. Jeg er matematikvejleder på VUC, som ligger lige heroverfor. I dag vil vi rigtig gerne tage jer med her ind i en rumfangsverden, hvor vi har gjort plads til, at der kan leges og udforskes omkring rumfang. Det første, jeg egentlig vil vise jer, det er stativet her. Den hvide kasse er 1 meter gange 1 meter og er 1 meter høj. Det betyder, at man kan lave mange forsøg med den. Et af forsøgene, som er meget mere for sjov, det er, hvor mange elever kan vi få ind i kassen. En mere praktisk og mere konstruktiv udfordring er, hvor mange liter mælk, nu er det godt nok en juice, vi har med i dag, men hvor mange liter juice kan vi have inde i den her kasse. Det giver en bedre forståelse af, hvor mange liter mælk eller juice man kan have inde i en kubikmeter. Vi har andre former for kasser, og det er dem, vi ser herover, som også kan måles og gøres ved. Og nu kommer I til at se, at jeg kommer bag tremmer. Men så har man jo lige over i sin vogn, der har man jo et målebånd, og så kan eleverne ellers gå i gang med at lave, hvor mange kubikmeter er der i denne her kasse, og hvor mange kubikmeter er der, hvis jeg har en rektangel i stedet for. Vi har flere steder, hvor vi kan arbejde med rumfang her på banen, og dem vil vi gerne have lov at vise jer nu. Andre steder, hvor det er sådan, du også kan arbejde med rumfang, er for eksempel over ved vores kugler, der er herovre, og vi har vores kickboxing-søjler her. Hernede bagved, der har vi så nogle forskellige størrelser søjler, og vi har herover de store sandsække, boksesandsække, hvor man også kan måle rumfang på. Et andet sted, vi har i parken, er herovre ved vores regnebord. Der har vi nogle små kvadrater i 3 forskellige størrelser, hvor eleverne også kan gå hen og måle rumfang. En lille udfordring kan være, at når man så går i gang med de her beregninger, så er der de her kugler, vi har. Nogle af dem er jo nede i jorden, så det skal vi jo også tænke ved. Eller vil I beregne kun halvdelen? Og hvad med den her? Er det en kugle? God fornøjelse. Nyborg Aktivitetspark har fokus på både læring, motion og trivsel. Det er gratis at benytte aktivitetsparken. Læs mere på nyborgaktivitetspark.dk.